15. december. Var det for tæt på? 15. december. Ja. Det skal bare gå hurtigt, ikke? I dag skal det bare være mega hurtigt. Det er jo... Nej! OECD! OECD. OECD. Med alt det her, så prøver jeg bare at spænde nogle tanker ud fra nogle ord. Eller begreber, eller i det her tilfælde en forkortelse. Hvad står OECD for egentlig? Vi hører jo tit om OECD, er det ikke rigtigt? OECD er en forkortelse for Organization for Economic Cooperation and Development. En international organisation grundlagt efter 2. verdenskrig og arbejder for at stimulere økonomisk fremgang og markedsøkonomi mellem de demokratisk regerede medlemslande. Og så det OECD i høj grad er medvirkende til, det er, at man sammenligner lande imellem. Og så kan man så finde ud af, at vi på nogle parametre præsterer dårligere end andre. Eller bedre, det ved jeg ikke. Dårligere. Men for mig... Der er OECD... undskyld. Ja, det var pointen. Men for mig, der er OECD blevet til OCD. Altså, Obsessive Compulsive Disorder, det vil bare sige en form for tvangstanker omkring det her med, at de skal præstere nogenlunde jævnligt med de andre, eller bedre. Og der får du bare det her konkurrenceelement ind i det, hvor det kan jeg sagtens forstå. Altså efter man har taget en uddannelse, synes jeg bare, når man er kommet ud på arbejdsmarkedet, og hvis vi skal have vækst og sådan nogle ting, jamen det er fint, så er det jo nok bare det, vi skal. Altså så må vi jo så konkurrere med andre, fordi så vækster vi bedre end andre, sådan kan man sige det. Men det er slet ikke, hvordan det på den måde kan gøre indgreb i vores folkeskole. Det synes jeg ikke er rimeligt, fordi det, der burde foregå der, det er i høj grad det, der hører meget af barndommen til. Og hele tiden må den jo inspirere til at give lyst til at lære mere. Det står jo også i formålet, og det er jeg stor tilhænger af, det er det, den i høj grad skal. Så meget som muligt, så er jeg næsten fuldstændig ligeglad med, hvad det er for nogle emner, man fordyber sig i overhovedet. Hvis man kan, jo længere tid man kan holde den der gnist der, eller... For mig det er også noget, jeg må beskrive mere indgående, men nysgerrighed er for mig et voldsomt potentiale af stor kapacitet. Altså det ubeskriveligt, vil jeg næsten sige. Altså det har ingen grænser, vel? Fordi, og vi kender det jo også godt, hvis du kan tænde den nysgerrighed der, så våger du virkelig at være den, der standser den, eller sætter den til standsing med en eller anden tidsramme, eller en begrænsning på en eller anden måde. Det, jeg tror, der er problemet med OECD som sådan, altså som hovedorganisation, eller som organisation, det er, at den kommer til at medvirke til en form for lighedsprincip, og det bryder jeg mig ikke om. Jeg kan godt lide lige hver. Det forstår jeg. Men jeg synes grundlæggende, der er noget forkert i, at vi skal arbejde os hen imod at være lige. For det er vi ikke. Ingen gang fra det. Altså, selv børn. Altså, der er ingen børn, der er ens, vel, og det kommer de heller aldrig til at være. Så kan du sige, at der er noget med abstraktionsniveauet, og der er jo ting, de ikke formår i en tidlig alder, for eksempel. Jamen, men trods det, så er de stadig forskellige. Altså, der ligger en personlighed, så kan vi godt snakke om, er det grundet en eller anden særlig form for opvækst, eller mangel på en god opvækst, eller mangel på omsorg, eller whatever. Det er bare, det har da ikke noget med OCD at gøre, men nu kommer jeg bare til at tænke på det, ikke også? Jeg har ikke vanvittigt meget at sige til det der andet, end at vi måler os og sammenligner os med hinanden. Og jeg tror faktisk, at jeg vil slutte af med et citat. Nu kan jeg ikke huske, hvem, men det, jeg har skrevet det. Det er et opslag, jeg har lavet på Instagram. Og det er et eller andet med, vi har så travlt med, hvad barnet skal blive i fremtiden, ikke? Og i et OECD-perspektiv giver det særlig meget mening, fordi... Der er så en produktbeskrivelse deri. Nå, videre. Men vi har så frygtelig travlt med, hvad barnet skal blive i fremtiden, men glemmer, at det rent faktisk er noget lige nu. Og det er det der lige nu, jeg så gerne vil gøre noget mere i. Undersøge nærmere. Altså, hvad er det for et potentiale? Hvad er det for noget grundlæggende nyt, vi skal gøre for at sætte det i spil? Ja. Ja. Så glem det der. Altså, glem ikke. Altså, det er jo... Det er godt, altså, er det godt nok? Det ved jeg ikke. Man kan sige, det har ikke haft en særlig, det har ikke haft en særlig god effekt for vores folkeskole, når vi bliver ved med at måle os på hinanden.
Nej, jeg kunne måske godt tænke mig, hvis man så skulle bruge det til noget, og det er det, Mike, hvis det var så ubegribeligt. Hvis vi så kan se, at Finland klarer det langt bedre, hvorfor er det så ikke, vi direkte kopierer den skoleform og den konstruktion, og direkte applikerer den på folkeskolen, og direkte ændrer strukturen, så den er fuldstændig sammenlignelig. Så det er sådan noget, så begriber det ikke. Men forstår ikke, jeg forstår ikke, hvorfor skal vi høre på det her hele tiden? Jamen det skal vi så, men en eneste begrundelse, og det er, at vi skal gøre det samme som de bedste. Det kan vi så ikke, hvis kulturen ikke stemmer overens, men hallo, så langt er der heller ikke til Finland. Jeg mener sagtens, at man kan kopiere Finlands skoleform. Ja, nå, men så gør det. Eller også så prøv da at gøre noget grundlæggende nyt selv. Danmark, vi er, hvad har vi ikke skabt? Hvad har vi ikke? Jamen jeg kunne blive ved. Glædelig 15. december. Tak fordi I så og eller lyttede med. Vi ses i morgen den 16. december.